Ja, det gør de. Så får vi en middag i Isabella med igen. Så får vi også lige mig selv med. Det er sådan der. Og vi får lige Isabella med. Hun går ind i huset. Og Anne Mette, hun er stadigvæk på toilettet. Så er den der. Det er toilettet herude. Så får vi Anne Mette og Isabella med igen. Kan I lige få lov at se mit køkken? Der er en lille smule rodet, bare så I ved det. Så nu ved I også det. Isabella, kom lige med igen. Og Anne Mette, hun er inde i huset, og Isabella sidder på toilettet.